plantede en have i Eden ud mod øst. Det er øst, det er mig. Ja. Der satte han det menneske, han havde formet. Stil dig der. Gud Herren lod alle slags træer, der var så dejlige at se på og gode at spise af, vokse frem af jorden. Også livets træ midt i haven. Og træet til kundskaben om godt og ondt. I Eden udsprang et flod, der vandede haven. Udfor delte de sig og blev til 4 strømme. Den første hed, der snod sig gennem hele landet Havila, hvor der var guld i det. Det land er fint, men også bedeliven og snor, der slutter sig igennem. Ja, det gad vi. Gud Herren tog mennesket og satte ham i Edens have, for at han skulle dyrke og vogte den. Ja. Men Gud Herren gav mennesket den befaling. Du må spise af alle træerne i haven, men træet til kundskab om godt og ondt, det må være det derovre. Må du ikke spise af. For den dag, du spiser af det, skal du dø. Gud Herren sagde, det er ikke godt, at mennesket er alene. Jeg vil skabe en hjælper, der svarer til mig. Så formede Gud Herren alle de vilde dyr og alle himlens fugle af jorden, og han førte dem til mennesket for at se, hvad han ville kalde dem. Og det mennesket kaldte de levende væsener, blev deres navne. Sådan gav mennesket alt kvæg, himlens fugle og alle de vilde dyr navne. Men han fandt ikke en hjælper, der svarede til ham. Der lod Gud Herren en tung søvn falde over Adam. Og mens han sov, tog han et af hans ribben og lukkede det med kød. Og jeg regner med, at det her det Af det ribben, Herren havde taget af Adam, byggede han en kvinde og førte hende til Adam. Og der sagde Adam, nu er det ben af mine ben, og kød af mit kød. Hun skal kaldes kvinde, og mand skal kaldes kvinde. Derfor forlader en mand sin far og mor og binder sig til sin hustru. De var ikke kød. Adam og hans kvinde var nøgne, men de skammede sig ikke. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud Herren havde skabt, og den smurte kvinden. Jeg har ikke noget papir. Ja, nu har jeg papir. Nej, men du har taget et glat til papir. Der er et papir til løben. Langt ud der. Har Gud sagt, at I ikke må spise i haven? har du klar med det? Det ser meget forkert ud. Kvinden svarede slangen. Vi må gerne spise af frugten. Frugten, det tæller. Det har du sagt. Vi må spise af lårene, så skal vi dø. Den slangen sagde til kvinden. Vist skal I ikke dø, men Gud ved, at den dag I spiser af den, bliver jeres øjne åbne. Så I bliver som Gud, og kan kende godt og ondt. Træet var godt at spise af, og tiltrækkende at se på, at det også var godt at få indsigt af, at hun tog af frugten og spiste. Hun gav den også til sin mand, der var hos hende,
og han spiste. Der åbnede deres øjne, og de opdagede, at de var nøgne. Derfor syede de pigeblade sammen og bandt dem rundt om deres om livet. Ved aftentiden hørte de Gud Herren gå rundt i haven. Der gemte Adam og hans kvinde sig på Gud Herren mellem ved havens træer. Gud Herren kaldte på Adam. Hvor er du? Og han svarede. Jeg hørte dig her, og jeg er bange, fordi jeg er nøgen. Og så gemte jeg. Han spurgte. Hvem har fortalt dig, at du er nøgen? Kvinden, hun sørgte på Niklas. jeg var mig 30, og så spiste jeg. Gud Herren spurgte så kvinden. Hvad er det, du har gjort? Gangbang. Fordi du har gjort det, skal du være forbandet blandt alt kvæg og blandt alle vilde dyr. På din hus skal du krybe, og støv skal du æde alle dine dage. Jeg sætter fjendskab mellem dig og kvinden, mellem din afkom og hendes. Hendes afkom skal knuse dit hoved, og du skal bide hendes afkom i hælen. Se, at han var Til kvinden sagde Jeg vil gøre dit svangerskab æsomt og pigefuldt. I smerte skal du føde. Du skal begære din mand, altså. Ja. Og han skal herske over dig. til Adam sagde han. Fordi du lyttede til en kvinde og spiste af det træ, jeg forbød dig at spise af, skal af jorden være forbandet for din skyld. Med møje skal du straffe dig uden alle dine dage. Kjørn og tisse skal jorden lade spire frem til dig, og du skal leve af markens spænder. I dit ansigt sved skal du spise dit brød, indtil du vender tilbage til jorden. For af den er du taget. Ja, jord er du, og til jord skal du blive. Adam gav sin kvinde navnet Eva, hvor hun blev mor til alle mennesker. Gud Herren lavede skintegn til Adam og Eva, og gav dem det på. Og Gud Herren sagde, nu er mennesket blevet som en af os, der kan kende godt og ondt. Bare det nu ikke rækker hånden ud, og også tager livets træ og spiser og lever evigt. så sendte Gud Herren dem ud af Edens have. Til at dyrke af jorden, som de var taget af. Han jo mennesket ud og øst for Edens have, anbragte han geobrugerne, og det lyttede blottede svær til at vogte vejen til livets træ.